en lille tur i mit område. Sådan her ser det ud. Det er baggården det her. Så har vi lige... Ja, jeg kender dem ikke, men der er jo altid nære hernede. Det kan man jo godt forstå, ikke? Det er Afrika. Ja. Egentlig meget pænt. Ikke? Der er farver hernede i Afrika. Det er jo meget modsat i Asien. Det er jo gråt på gråt. Hvis man lægger mærke til det, okay, der er ikke specielt meget farve på den der, men generelt så er der farve på bygningerne, og det betyder rigtig meget. Der har vi jo så med der nogle små babyer. How can you throw the ball like that? Det her, det er tennisbanen dernede. Det er meget hyggeligt. Hej. Hej. Say hello. We are not happy. We are not happy. Why not? What happened? We are not happy. Yeah, I heard you were scolding this guy, yeah? Why? We are not happy. What happened? These kids are, these areas are annoyed. Oh, she's annoyed. Why? He's crazy? No, is he crazy? Yeah, Why? you tell Mzungu me I'm crazy. Ah, you saying Yeah, to I'm Muzungu crazy. he's crazy? Who is crazy? Who is crazy? Are you serious? Because somebody will beat Han driller den. plastic. Why are you telling me that my lips is the shoe? Yeah. So Why did you say that? Why you Tell taking Mzungu. me out? Tell Mzungu. Tell Muzungu. Mzungu is here now. Talk to Mzungu. This is not a Muzungu. Not Mzungu. She doesn't like Muzungus, eh? This is not Mzungu. Muzungu skal jeg lige forklare. Muzungus, det betyder white man. I begyndelsen, der troede jeg, at det var et skældsord, fordi det møder man nogle gange i Asien. De kalder os, for eksempel i Thailand, falang. Det er et grimt ord. I Japan, der kalder de os gaijin. Det betyder barbar. Men hernede, der betyder Muzungu bare white man. Og det er jo egentlig ganske uskyldigt, ikke? Okay, nu kan I se. Det ser jo ikke så tosset ud hernede. Nu har I fået et lille indtryk af, hvordan det ser ud. Og den verden, jeg lever i. Okay, alle sammen. Der er mange børn, hvis jeg lægger mærke til det. Rigtig mange børn. Og det er super. Men jeg kan sige, at de voksne er lige så glade som børn hernede. Så hej Danmark, kan I hygge?